Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og nu skal det handle om, hvordan vi alle sammen kan få det bedre. Hvis du lige kan... Vi har sådan 3x3 minutter, hvis du lige kan hjælpe os på 9 minutter. Nina Grønningen, godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og du er jo aktuel nu her den 5. november på torsdag med det nye bog, Hvad angår virkeligheden? Og det skal vi tale om lidt senere, for der bliver blandt andet en bogreception nede på Svendborg Bibliotek. Men kan du ikke lige fortælle din baggrund for at gå i gang med det her? Jamen, jeg er til dagligt selvstændig kraniosakralterapeut og behandler, og jeg arbejder rigtig meget med klienter og får rigtig mange historier i forhold til, hvordan de har det, og hvordan nogle af dem føler sig svigtet, eller hvordan deres sygdomshistorier har været. Og det har fået mig til at lave den her bog for at åbne op til noget mere samarbejde. Og jamen, du bor jo altså her i, jeg kan se på din hjemmeside, du skriver de smukke sydfynske alper, sådan kan man også betragte. Jamen altså, det er den ro, mange af os oplever på Sydfyn. Er det noget, du også trods alt oplever, når du taler med dine, hvad hedder det, klienter hedder det vel? Hvad hedder det? Jeg kalder dem klienter. Ja. Jamen, der er mange, der siger derude, hvor jeg har klinik. Jeg har også klinik inde i Odense, men hjemme på min hjemmeadresse, der er rigtig meget ro, og det er der rigtig mange, der godt kan lide. Også fordi, at halvdelen af det, der giver os de symptomer, vi har, det er jo sådan set stressbetinget på mange planer. Så det er godt med noget ro. Vi skal tale om bogen lige om lidt, men sådan generelt, nu har du jo været i gang i en del år. Man må ikke tale om dames alder, men du er 40 år, må jeg godt sige, ikke? Jo, men jeg er faktisk mere end 40. Du er faktisk mere end 40? Ja. Så du har dog en vis erfaring. Er vi blevet mere stresset over de sidste 10 år, eller jeg synes, der er sådan en tendens i gang med, at folk er begyndt at værdsætte måske fritid frem for penge mere end før? Ja, men der er mange ting, man skal forholde sig til. Ja. Jeg synes generelt, at stressniveauet, det er jo ikke kun fordi, at man har travlt. Det er også alle mulige andre ting, man ikke forholder sig til inde i sig selv, hvis man skal forholde sig til rigtig meget uden for sig selv. Så en del af den stress, der ligger, kommer fra alle mulige andre ting. Og folk med kroniske smerter har rigtig meget stress, for det avler faktisk stress i centralnervesystemet. Så der er mange, mange lag af stress. Det er ikke bare det der med at have travlt og skulle nå en karriere. Der er rigtig mange andre komponenter med. Og lige om lidt skal vi så tale om bogen, der kommer her på torsdag, der hedder Hvad angår virkeligheden? Vi er i gang med en ny dag her på Diablo. Jeg besøger Nina Grønning, og det handler jo altså om bogen Hvad angår virkeligheden, der udkommer nu her på torsdag med en reception på Svendborg Bibliotek. Ja, den er på hovedet. Jamen, der er mange ting, der er på hovedet. Jeg skal lige sige, at hvis man tænker på hovedet, du kan jo altså se meget mere inde på diabloplay.dk, hvor vi har radio i farver. Nina, hvad kan den her bog gøre for mig? Jamen, den kan åbne din uvidenhed og mistillid til hvad er sådan noget husi-vusi, fordi der er mange, der snakker om det her med alternativ behandling som værende noget, som er sådan lidt farlig, eller om der måske ikke er sådan evidens for, om tingene virker osv. Og det har jeg gjort noget ved at arbejde sammen med en læge og lave den her bog, hvor vi har fundet 10 klienter, som gerne vil være med til at skrive deres beretning, og så er de blevet undersøgt af lægen før og efter et forløb, hvor de har fået kraniosakralterapi. Og det er så deres beretninger og lægens kommentarer undervejs, der skal være med til at åbne op for, at vi i Danmark godt kan finde ud af at arbejde sammen med både det alternative og det almindelige sundhedssystem. Ja, på et tidspunkt var der en, der fortalte mig, at grunden til, at man har lidt problemer med nogle gange at validere behandlingen, er, at vi jo, den måde, det system, vi har, der går vi ud fra, at alle patienter skal have samme behandling, hvor i alternativ behandling, der er det jo meget individuel behandling, og så bliver det svært at sammenligne og måle og veje på den gammeldags måde. Ja. Er det et af problemerne, der er? Ja, det kan være, og det kan også være rigtig svært altså, at måle, hvad det egentlig præcist er. Altså, der er en af mine kolleger, Carl Christian Mollenreich hedder han, som bor i Odense, som har skrevet en bog. Han har udviklet en maskine, der kan måle det her, den her kraniosakrale puls. Men det skal være målbart, for det ligesom er plausibelt. Ja. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi jeg tænker, det der er vigtigt, synes jeg, det er faktisk, at det er klienten, der bliver rask. Og så synes jeg, det er vigtigt, at man kan samarbejde. Så de steder, hvor lægerne må give op, der burde det være lovligt på en eller anden måde, eller legalt, eller plausibelt, og kunne videresende til nogle alternative behandlere. Ikke nødvendigvis kun kraniosakralterapi, også andre former for alternativ behandling. Og der er jo lavet en RAB-godkendelse i Danmark for 10 år siden, eller sådan noget, så man kan godt være sikret, at man faktisk får en behandler, der har taget noget uddannelse. Hvem er det, der ender med at komme til dig? For det er vel ikke hos dig, man starter, når der er noget galt, vel?
Det fandt jeg jo så ud af med det her projekt, at der rent faktisk er nogen, der kommer til mig, inden de blev udredt ved lægen. Og det var sådan min evaluering i bogen er, at det er lidt spændende og lidt sørgeligt også et eller andet sted, at der er nogen, som simpelthen har opgivet tilliden til det etablerede system. Det synes jeg er en falliterklæring i Danmark på en eller anden måde. Og jeg tror, at der er rigtig mange læger, som er rigtig ked af de arbejdsforhold, de har. Der er rigtig mange komponenter, der er med til, at vores sundhedssystem er lidt i knæ, som det er lige nu. Og det er jo så den ene ting af det, men den anden ting er, at hele den her bogs, mit formål med den her bog, det er jo i virkeligheden bare at åbne op og sige, sådan her ser det ud i min hverdag. Kunne det lade sig gøre, at det kunne forenes med en læge, når han har det meget kroniske smerteklienter, han kunne tænke sig viderehenvise, ikke også? Fordi det er dem, de står altså helt magtesløse over for mange af dem, ikke? Og målet om at italesætte problemet er jo i hvert fald noget lidt tættere på, og nu er vi jo i radioen. Og nu her på torsdag, ja, der er du så også på Svendborg Bibliotek til en lancering af bogen. Det skal vi tale mere om lige om lidt. Tak. Vi er i gang med en ny dag, det er her på Diablo. Godmorgen, jeg hedder Danny Fobian, og jeg er fortsat besøg her i studiet af Nina Grønning, der handler om bogen, hvad angår virkeligheden, der altså bliver lanceret her på torsdag på Svendborg Bibliotek. Jeg skal lige sige coveret til bogen, man kan også se det inde på vores side, diabloplay.dk. Ja, der er, hvad hedder det, nogle sten, og hvad er det, de sten symboliserer? Det er sådan nogle sten ude fra havet, hvor så står der sådan en lille sten over. Det er nogle, jeg selv har lavet. Ja. Ja, det hedder balancesten, eller det tror jeg, det kalder jeg dem i hvert fald. Men alt har en balance. Det kræver bare om at finde balancen. Og det er egentlig også meget det, man sådan skal tilbage til, når man ligesom, altså når man ryger ud af et spor eller et sidespor. Det kender vi alle sammen, når vi ligesom ryger ud, hvor vi ikke får taget ordentlig vare på os selv. Så jeg synes, det var en god idé at bruge de her sten, også fordi jeg rigtig godt kan lide sten. Ja. Hvorfor? Jamen ved du hvad, jeg har gået og samlet sten. Det var meget sjovt, da jeg var barn. Så da jeg skulle hente mine kasser med legetøj hos min mor, da jeg blev voksen og flyttede hjemmefra, så var jeg enormt spændt på at finde dukke Hanne og alle de der ting. Og det var bare kasser med sten. Altså jeg har altid interesseret mig for sten. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, det er spændende. Ja, lidt mærkeligt. Ja. Men så er det da klart, så skal det naturligvis bryde, når du så springer ud som forfatter, så skal det naturligvis på forsiden af bogen, det er klart. Det er klart. Jeg synes da også, det er flot. Ja, det og, er det, og det ligner jo fototricks eller et eller andet, det er det bare ikke, fordi man kan ikke forestille sig, men alt har en balance. Du kan sagtens finde balance i en sten, og det er lidt sjovt. Jeg skulle til at sige, der er altså et helt emne for sig selv. Ja. Det er i eftermiddag, eller det er torsdag eftermiddag, man har mulighed for at komme på Svendborg Bibliotek. Hvad tid starter I? Klokken 19. Og der er champagne, og der er brunsviger, og der er lægen, der har været med, man kan snakke med, og der er klienterne, man kan snakke med. Så der er, og så laver jeg, sælger jeg selvfølgelig bøger og underskriver dem, og ja. Og bøgerne bliver udstillet i de forskellige boghandlere, og det kan købes som e-bog og lånes på biblioteket, og jeg skal på Bellacenteret til bogmesse nu her i næste weekend. Så der er gang i den. Der er gang i den, og vi er der et stykke af vejen med at få i tale sat. Jeg synes, det var rigtig spændende at høre om det her med, at traditionel videnskab, altså lægevidenskaben, nu er indstillet på at arbejde sammen med de nye, og nogle kalder dem alternative metoder, men i hvert fald anderledes metoder. Jeg synes, det er i gang flere steder rundt omkring. Ja. Vi er blevet tændt på at skulle ind. Altså det her, det er jo ligesom et pilotprojekt, kan man sige, ikke? Men vi arbejder på at få midler til at lave et rigtigt forskningsprojekt omkring det. Her til sidste spørgsmål, som jeg ikke har forberedt dig på, men det kan være, du alligevel kan svare. Hvis du skulle sådan sige én ting, du mener kan give mig og alle lytterne en bedre dag, hvad vil det være? Det er faktisk at huske at trække vejret ned i maven. Der er mange af os, der trækker vejret helt op i brystkassen. Så prøv lige en gang at trække vejret ned i maven. Det er så godt. Vejrtrækningen er simpelthen overset. Det har du ret i. Tak for det. Selv tak.